Derby, 4 hold i spil til guldet, 3 i spil til 2 nedrykningspladser. Fjerde sidste spillerunde i 3F Superligaen havde nærmest kun gode retter på menuen. Så velkommen til servering her i Rundt om Runden. Det, der til tider har lignet en umulig opgave, er igen blevet gjort muligt af en ganske ung svensk cheftræner, nemlig Oscar Hiljemark. Altså, når jeg fik frågan om jeg ville tage over, så havde jeg en fornemmelse om, at vi måste tro på det. De fynske værter kom dog bedst fra start. Sabi, vi er generet af Granli. Sabi, på for fri og skår! Han er en forrygende forventet vindre! En forrygende forværen i Emmanuel Sabi! Men OB agtede at kæmpe sig tilbage. Jeg hører her med Elenius. Vi løber i anden omgang. Dobbeltredning af Martin Hansen. Men dog uden held i første omgang, og selvom OB langt fra spillede sin bedste kamp under Hiljemark, ja, så fik de valuta for anstrengelserne. Et hårdt indlæg, et glimrende indlæg. Mulighed hertil. Og det er Pedro Ferreira. Og så lignede det ellers en pointdeling hele vejen til de 90 minutter lige indtil. Og der er godt videre der. Amkilde, og så Lukas Andersen. Ross kommer med Lukas Andersen. Lukas Andersen kan ikke rigtig få afstået det første. Og straffespark! Straffespark til OB! Men efter flere minutters varetjek blev OB's overlevelseslivline trukket tilbage. Og vi venter, og vi venter. Og de arbejder, og de arbejder med garanti. I varvognen, og der er offside. Her har du det nede ved græsset. Det er det tydeligt at se, at der er offside. Og så er der selvfølgelig ikke noget at rafle om. Men altså det andet, den må jeg også bøje mig for. De har en maskine, og de to til, når der bliver markeret, så regner maskinen ud, om der er offside. Og der, hvor det kan gå galt, det er jo markeringen her. Er der ikke så meget at komme efter. Hvis bolden den er spillet på det tidspunkt, så er der offside. Men vi taler bare så ofte om det her med clear and obvious. Er det klart og tydeligt? Og det, jeg tænker over, det er, når det tager offside, tre minutter. Det må du adskille tingene, hvis det er okay. Et frispark. Så er det clear and obvious. Det er det ikke med offside, enten eller. Du kan heller ikke være en lille smule gravid. Enten er du gravid, eller så er du ikke gravid. Altså, det er jo sådan, det er. Gravid eller ikke gravid. OB fik et point til overlevelseskampen, og der er fortsat stor tro på tingene i det nordjyske. Pokalfinale og 3 afgørende kampe her til slut i Superligaen. Hvordan tror du, den her sæson ender for OB? Med en pokaltitel og en overlevelse. Hvorfor tror du det? Fordi vi er OB. Det lyder som et vildt scenarie efter den sæson, I har haft. Ja, og der er altid lys for enden af tunnelen, så lad os håbe, der også er det for os. I har ikke tabt 7 kampe i træk. Vi har også Hiljemark stående over i studiet, der skal igennem lige om lidt. Hvad er det for et aftryk, han har lagt på OB? Jamen, det er jo et gigantisk trænertalent. Altså, en fantastisk menneske. Utrolig dygtig på banen. Utrolig passioneret omkring det. Bruger team ud og team ind på at planlægge træning. Studere modstanderne. Studere vores spil i forhold til, hvad vi kan gøre for hele tiden at skrue på de små facetter. Så det er en mand, der kommer til at få en rigtig, rigtig stor karriere. Jeg kommer med lidt ideer. Tanker om hvordan saker og ting skal se ut, og sen så har jeg ekstremt stor tiltro til spillerne. Det synes jeg man kan se i dag, det fungerer ikke på alle parametre, men stadigvæk vi møter OB som slåss om en 7. plats, og vi tar en poeng. Vi holder også øjne på Stilke, når Silkeborg får de her omstillingsmuligheder. Det er god bold. Rigtig god bold. Tornason fra spids. Kittenborg skal for alvor på arbejde for første gang. Mark Brink hurtigt taget hjørnespark. Brink løfter den over mod Salkvist. Og Kittenborg skal på arbejde igen. Sonne stadig masser af folk at sigte efter derinde. Storm får kun en smule væk. Tornason. Det er heller ikke denne gang at ramme målet. Madsson. God bold over mod Sonne, der får slæbt bolden med rundt om Kickenborg og ind mod Silkeborg. Kæmpe fadese i den kongeblå defensiv. Og Silkeborg scorer et mål, der som tingene ser ud meget vel kan sikre dem en ny sæson i Superligaen. De blå vil kalde det en foræring. De røde er ligeglade, for det her, det kan blive afgørende for dem. Afleveringen her fra Pelle Madsson. God timing, dårlig kommunikation blandt Kickenborg og Koldbein. En istimer han totalt. Ja, præcis. Og sådan er så parat der at håndtere første touch rigtig flot. Og omsætter så den her store fejl for Lyngby til en scoring i Silkeborg. Greg
Thai får et skub. Sakse fra Magnusson, der drejer rundt om egen akse. Sidste indlægsmulighed, og det slutter. Silkeborg vinder med 1-0 og jager nedrykningsspøgelset på flugt, imens Lyngby stadigvæk lider i bunden af Superligaen. Nu er der tre tilbage, der skal slås om en overlevelsesplads. Sådan scoring, hjulpet på vej af en Lyngby defensiv brøler, skiller de to hold ad. Ja, men jeg er så glad. Jeg er så glad. Jeg er så glad for, at jeg har scoret. Jeg er så glad for, at drengene leverer, som vi gør i dag. Altså, hold kæft, hvor giver vi giver den en skalle. Vi giver den så meget energi. Vi vidste, det ville være en krig. Og jeg synes fandme, at vi kæmper for det i dag. 7 point ned til stregen. 3 kampe igen. Kan I stadig rykke ned? Jeg vil aldrig sige, at vi har været i fare. Jeg synes, vi har simpelthen så meget kvalitet i holdet, at det var et spørgsmål om tid for, at vi kunne få kombineret det. Og jeg synes fandme, at vi spiller flot i dag. Nu skal vi ud og vinde næste weekend. 3 kampe igen, og så er det 3 finaler. Så må vi se, hvor langt det rækker. Hjælper det på det, at I selv har både Horsens og OB? Nej, selvfølgelig gør det det. Man kan sige, hvis vi ikke kan vinde de der, så fortjener vi heller ikke at være i Superligaen til næste sæson. Så det må tiden vise. For første gang i sæsonen trådte SC Horsens i dag ud på græstæppet under nedrykningsstregen. I fredags blev de indhentet af OB, der modsat SC Horsens har fundet vej til point i foråret. Det har været et forfærdeligt forår for SC Horsens, der forud dagens kamp blot havde hentet 5 point i 11 kampe. Derfor var presset på SC Horsens gigantisk forud et møde med FC Midtjylland på MCH Arena. Og SC Horsens fik noget at se til i dag. Allerede i kampens første minut fik Aral Simsir sin første varselsskud afsted. SC Horsens de var havnet i et stort stormvejr fra start, og efter 20 minutter gik den ikke længere. Se bare her, hjørnespark til FC Midtjylland. Det strøg hele vejen ind i panden på Stefan Gartenmann, som kunne stange hjemmeholdet foran. SC Horsens så ikke godt ud i denne situation. Den scoring tvang SC Horsens til at komme frem på banen, og det gjorde de få minutter senere for første gang. Og på egen hånd førte Thomas Santos bolden ind i FC Midtjylland-feltet, og der sagde det bange. Han sendte et tordenhug ind ved forreste stang, og så havde SC Horsens udlignet ud af det blå. Så forvandlede kampbilledet sig til det samme som ved kampstart. SC Horsens parkerede sig foran eget mål i forsvarsposition, men de kom med nød og næppe helskindet til pause med 1-1. Kedlerne hos FC Midtjylland dampede for fulde drøn igen lige efter pausen. Aral Simsir var fortsat ivrig efter at komme på måltavlen. Chancen gav hjørnespark til FC Midtjylland. Det var sådan lidt, de scorede på i første halvleg. Det gjorde dimensanten også i anden halvleg. For se bare her. Efter endnu et dødboldskaos hos SC Horsens måtte de indkassere en ny scoring. Malte Kilderik blev i denne omgang noteret for et selvmål. I første halvleg brugte SC Horsens op lidt ud af det blå. Det gjorde de også her. Mikkel Lassen fik sendt et drøn afsted, men Jonas Løssel afviste SC Horsens denne gang på flot vis. Men når man ikke kan udnytte de chancer, som man får, så sker det ofte, at modstanderen lukker og slukker. Og det gjorde Gustav Isaksen her på elegant vis med sæsontræffer nummer 14 i 3F Superligaen. FC Midtjyllandstjernen sendte sig selv side om side med Patrick Mortensen i kampen om topscore-titlen. Jeg tænker, at det bliver tæt, og han er super dygtig, og Monique kan også score i dag igen. Så jeg skal blive ved, og så skal jeg måske lave... To mere, så tror jeg måske, det er nok. Mere drama fik vi ikke på MCH Arena. FC Midtjylland cruisede frem i race om 7. pladsen. FC Horsens sled endnu et nederlag, og de er dermed plantet under nedrykningsstregen. Vi har kun hentet én sejr i foråret. 5 point, 33 mål har I indkasseret. Er du blevet bekymret for, om I kan overleve? Nej, det er ikke. Vi har hele tiden haft... vi har hele tiden været bevidste om, at det er jo noget, der kan lade sig gøre. Altså, det kan jo ske, at vi rykker ned, men vi kan jo ikke gå rundt med de tanker og sige, at det havler ind om ørerne, og vi ikke har vundet særlig meget, så derfor så taber vi også den næste. Vi har en klar tro på, at vi nok skal klare den, fordi hvis vi ikke har, så ved vi godt lige nu, at hele Danmark de har heller ikke, så det starter med os selv, og det ved vi også godt. Altså, det handler om, at vi tror på hinanden, og vi tror på os selv. Jeg tror på de gutter, der er her. Jeg tror på den stab, vi har. Jeg tror på den klub.
og de værdier, der er i klubben, at det kan bringe os succes, og jeg tror på mig selv. Så på den måde, så er vi ærgerlige over, at vi ikke får de point her. Men det er ikke sådan, at vi render rundt og bæver og tænker, nej, nu kan vi ingenting. Vi tror på os selv. Den ligger godt. Afleveringen, det er der også plads. Og modsat, men han får ikke rigtig træf på bolden. Frederik Winther, i hvert fald ikke præcis nok. Ude i sidenettet. Situation på den der falske nier som regel. Nu ligger han dybere. Jelert mente ikke. Det er smart! Nej, hvor er det da et flot mål. Victor Claesson, som ser, at Mads Hermansen er lidt for langt væk fra sin linje. Det er klasse. Det er virkelig, virkelig klasse både at se det, men ikke mindst at udføre det. 1-0 til FC København. Det kan godt være, at Brøndby er kommet bedst i gang. Absolut. Det her, det er altså en super, super træffer. Og det er jo netop, hvad er det, der sker? Vi snakker lige om, at de prøver at holde Victor Claesson og Darami op som to klassiske angriber. Og det vil sige, at så får du altså også pludselig Victor Claesson spiller ind, der er dygtig i hovedspillet. God bold. Kvistgården far afsted. Kvistgården kan komme ind til afslutning. Med venstre foden. Uendelig god takling. Straffespark. Kæmpe protester hos Peter Ankersen. Han mener, han er på bold, men der er... Spark. Og hvis der var én spiller på hjemmeholdet, der skulle kulture og udfordre og have evnen til det, ja, så er det selvfølgelig Kvistgården. Nu er Omoy Juanfo sætter den stensikkert ind. Modsat Kamil Grabada udligning til 1-1. Og nu kører det virkelig. Det skal jeg love for. Ja. Men noget lige at sige om Ohe, er der noget, han kan, så er det inde i feltet. Og der er han kold som is. Det er han i hvert fald. Holder blikket på Kamil Grabada. Christian Sørensen, den ligger godt. Ui, det er en stor chance til Valdemar Lund. Jeg kan da godt forstå, at han sådan slår armene op i luften, fordi den der, den skal han simpelthen ramme kassen på. Ui, det er godt spillet videre. Nikolaj Wallis, virkelig hans bedste aktion i opgøret. Og Dossevins, det er fremragende spillet til Kvistgården! Stor, stor mulighed, Stamenic! Får den væk, stor harde målmandsspil, også af Kamil Grabada, og det vi har siddet og talt om. Men, han kan så mange ting, men... Ligneragtigt, men samme opskrift igen, det er med at løbe i ryggen på FCK-forsvaret. Rasmus Falk. Christian Sørensen, flad bold, så ligger den ind! I nettet, det er Jordan Larsson i den aller sværeste periode i opgøret for FC København. Så er det Rasmus Falk, som sætter det hele i scene. Christian Thorsen serverer den lige i skoene på Jordan Larsson, der bare løber den ind over målstregen. Sikke en kamp. Den er tippet fuldstændig rundt, Jesper Sørensen, som naturligvis ikke helt forstår, hvad der foregår. For det er den bedste Brøndby-periode i opgøret. Absolut bedste periode. Vi sad næsten bare ventet på, at hjemmeholdet kom foran. Nærmest belejret FCK i flere minutter. Uden dog at kunne score det her mål. Og så sker der det her. Fuldstændig tro kopi faktisk af FCKs reduceringsmål mod FC Nordsjælland i sidste uge. Altså den her bold ind. Flat. Gelert. Daniel Vass, det er en svinestreg. Det er en kæmpe svinestreg, han laver det. Hvad skal det til for? Laver Saxen, hvorfor i alverden gør man det her? Ja, den er fuldstændig forståeligt. Ja, men det er dumt af mig. Jeg prøver at følge ham dernede og prøver at lave en takling, og den kommer til at se grim ud, den egentlig skal være. Det er ikke, fordi jeg har nogen intention. Noget som helst, der er utrolig ked af det. Jeg vil gerne sige undskyld på både på til Jælert, men ligesom meget på til mit hold. Det er selvfølgelig ikke okay. Og så et rødt kort. Ja, der er en skudmulighed måske. Christian Sørensen har fart på. Rasmus Falk, som har lavet fint indhop. Jælert løfter op den, og så er der lukket. Christian Sørensen scorer på hovedstød nede i den tekniske zone, der løber Jakob Næstrup rundt. Han har haft nervene helt uden på tøjet. Ja, det garanterer for ærmeparate. Men her er der lukket og slukket. En flot sejr, de tager FC København.
flot, flot mål, I laver op. Og igen, Rasmus Valt, der er involveret. Han har gjort et fint indhop. Han har gjort et super indhop. Har været meget kritiseret her på det sidste. Har ikke haft energien i benene. Har måske været lidt en boldflytter. Jeg synes, han er involveret i det første mål. De kommer ind og får scoret, eller 2-1-målet til Jordan Larsen. Og her igen bevarer angrebet. Holder på bolden på det rigtige tidspunkt. Spiller den ind. Og så er målet her Christian Sørensen. Ja, det er en naturlig logik. Mikkel redder op. Putter fløjt i munden og blæser ind for sidste gang her. Medstår det ved magt, at Jakob Næstrup, han kan give sine trofaste assistenter et stort bjørnekram. Jesper Sørensen, når de blå-gule fra Brøndby blev nedkæmpet, for det var der virkelig tale om. Med 3 point til FC København var FC Nordsjælland presset til at vinde, og det var da også dem, der pressede mest på for at score i Aarhus. Flere nærgående forsøg i første halvleg, især Daniel Svenssons med mange gode bolde ind i feltet, men der manglede ligesom noget output på indsatsen. AGF, ja, de havde faktisk ikke et eneste forsøg inden for rammen i første halvleg. Det var kun farligt i den anden ende en enkelt gang. Og her var det som end gæsternes egen Jakob Sten Christensen, der havde sidste fod på bolden. En noget uheldig situation, som dog ikke endte med at koste. I anden halvleg var der byttet om på rollerne. AGF havde fundet offensiven frem fra gemmerne. Men Andreas Hansen og sådan set også FC Nordsjællands forsvar holdt værterne fra fadet. Og mens det mere og mere lignede et mål til AGF, så meldte Daniel Svensson sig pludselig tilbage ind i kampen. Et indlæg lige i bøtten på indskiftet Lasso Koulibaly og forløsende jubel hos guldkandidaterne fra Farum. Et af mange gode indlæg fra Daniel Svensson. Og så lignede det en fastholdelse af førstepladsen for FC Nordsjælland, især når Andreas Hansen disker op med redninger som den her. Uwe Røsler ærgerede sig, men kun kortvarigt, for i overtiden trykker Peter Bjur af på et frispark fra distancen. Og måske burde Andreas Hansen have taget den her. Det gjorde han ikke, så en pointdeler mellem AGF og FC Nordsjælland. For Carl Johansson væk. Anton Gej, nyt indlæg. Vestergaard, Jatta. Tilbage til Said. Intelligent træk. Said dunker den afsted og Carl Gej ind med den første store redning. Her var Anders FC igen faldt i underpres. Det vil man sige. Lehmanns krøller den ind i det forreste område. Bonde får snittet. Og snittet den udenom. Det bliver Lehmanns med det tørre tryk. Jeg synes udenbart, det så ud til, at Carl Green havde nallerne på, men der bliver dømt målspark. Håber jeg. Carl Green er i problemer her. Og Jatta får rørt den, og den bliver sakset væk foran linjen. Viborg kommer tættere og tættere på. Og det er ikke over endnu. Nyt indlæg ind mod Vestergaard. Afvist ved forreste stang. Aschuri. Jatta. God aflevering tilbage til Aschuri. Masser af folk i straffesparksfeltet. God redning. Der ser vi den endelig igen. Aschuri, der får bolden dybt den her gang. Jatta, der mødte bolden, og så er det bundet, som du siger, der står det rigtige sted. Og for enden her, hjørnsparket, der er tæt på. Her, Jatta. Karlgren. Bundgaard. Bundgaard. Den er læst og grebet ud. Oliver Bundgaard. Aschuri. Helt ind i straffesparksfeltet. Lækker tunnel af Aschuri. Og Carl Green står det rigtige sted. Det er utroligt, hvad han finder på. Ja, men det er så frækt. Lækker detalje her. Prøv at se. Omgivet af 2-3-4 mand. Og alligevel så kommer han både forbi og kommer til afslutning. Se her. Forsøg på en elastico. Hedder det vist. Said. Said! Svinger i mål! Ibrahim Said skaber grøn eufori! Og Viborg-fansene kan for alvor tro på, at det kan lade sig gøre nu at tage en historisk medalje for et historisk velspillende Viborg-hold. Ja, det er virkelig stærkt. Det er så stærk åbning på anden halvleg, som de begyndte første halvleg. Aschuri.
Ajori får en lille skub, holder balancen, holder også bolden. Ajori, så ens! Ajori! Værsgo. Den tunesiske tusindkunstner splitter Randers FC af og ved at gøre drømmen til virkelighed i Viborg. Ja, ej, man stråler. Og sagde på plads igen. Man kan ikke tørre smile af Ajori, og man kan ikke få feststemningen ud af Said. Renato Junior med en dejlig aflevering. Elias Ajori med knæ og det hele i behold endnu. Og god mulighed for at gøre det til 3-0. Dribler, men bliver pareret af Karlgren. Og var det ikke for den orange svensker i kassen, så var den her kamp for længst afgjort. Det er rigtigt. Lund bokser væk, ikke ret langt. Nedfald, Ego. Mistænkt offside, men der bliver den frappespark. Ja, og så kommer fladet i vejret. Han når lige at løfte armen der. Det er et af de længere tjek, det her. Ja. Men den her delen var også vigtig at få rigtig fat i. Det er et afgørende tidspunkt. Der er straffespark. Og Ego er stolpe. Han forpasser muligheden for at bringe Randers tilbage i kampen. Viborg-fansene jubler. Anton Gej. Burek. Godt samspil mellem de to. Burek får også produceret godt indlæg. Renato Junior. Han kan simpelthen ikke score mål. Nej, det burde han nok gjort. Det er der trods alt mand i chance. Nu er der 3 point mellem de 3 øverste. Med 3 runder igen. Og Viborg er med i kampen om guld, sølv og bronze. Med sejren i Randers holder Viborg sig helt tæt til i medaljekampen, hvor fire hold stadig er i spil til guldet. Men AGF kan blive sparket helt ud af den kamp med et nederlag allerede i næste runde. Og det er lidt den samme historie i den anden ende. Lyngby er stadig med, men få resultater kan ændre på det. Derfor så skal 30. spillerunde i 3F Superligaen simpelthen følges tæt til dørs. Og det er der selvfølgelig god mulighed for på vores kanaler og på Viaplay.